Gider grænkade bulle. Og det her, det er tak for mad. Må en handicappet få din mad? Bare fordi han er handicappet? Hey, Rikke, må jeg ikke smage dig dem? Ja, tak skal I have. Der fandt jeg. Hvad er det for det her? Det er ketchup. Ketchup? Ja. Er det ikke lidt kedeligt? Jo. Du kan bare bestille sådan to cheeseburgers, to-tre cheeseburgers. Hvad? To-tre cheeseburgers. Au. Jeg synes, nuggets smager bedre. Du kan også bare tage en boks med nuggets. Du behøver ikke at have 20. Du kan også bare vælge 4, 10, tror jeg. Woo! Hej! Hej. Ej, er det nuggets? Jeg elsker nuggets. Må jeg ikke smage? Det må det i hvert fald. Vil du ikke give mig en? Tak. Må jeg ikke smage en til? Jo. Tak for her. Vil du også have en til, Mulle? Må jeg ikke smage den ene af dem? Nej, det er helt i orden. Jeg er meget sulten selv. Hvorfor ikke? Jeg har selv lyst til den. Bare lige så der sådan en til hver. Det er jo meget smart. Det går desværre ikke. Jamen, det er mere til den. Det er jo til mig selv. Jo, til dig selv? Ja, den, ja. Den ligger der, så peger sådan lidt til mig. Altså, er det fordi, du skal have en cheeseburger? Giver du en cheeseburger? Jeg kan godt give dig en cheeseburger. Må jeg få en cheeseburger? Du må gerne få en cheeseburger. Nej, skal jeg så ikke bare tage den der? Nej, det er en dobbelt cheeseburger. Er det en dobbelt cheeseburger? Ja, ja. Men jeg kan godt give dig en normal cheeseburger. Køber du så ikke en cheeseburger til mig? Jo, det kan jeg godt gøre. Det var da pænt af dig. Ja, ja. Lover du jo bare, det hører jeg. Hej! Har du cola? Ja, det er helt vildt tørt. Må jeg ikke smage din cola? Du tager den der, ikke? Og du tager den der, værsgo. Kan du ramme lidt ned i hullet? Ja, det er han også i går. Så. Så der. Så der, så er I med i skolekamera. High five. Her. Du får lidt ham her. I var så god. Du får også lidt ham her, min mand.